dag er man jo sådan ægte nervøs. Klokken er 10:45, og vi spiller 13:35, ikke? Vi er på Tinderbox, og vi skal spille det fedeste show, jeg har spillet i mit liv. Okay, det er heroppe. Næste altså er åben. Tjek lige først, ellers går jeg ikke op. Ej. Jeg har aldrig været på Tinderbox før, men nu er vi her. Det bliver godt, tror jeg. Min lydmand er forsinket, så du ser med, hvad der sker. Men jeg var blevet lovet en lille lydprøve. Jeg er ikke så nervøs lige nu. Bliver nok først, når der kommer mennesker, tror jeg. Er den, du kan blive i outlet? Skal du ikke sige på kameraet på? Nej, slap af. Ja, det var det. Det er meget sådan vigtigt, at det er komfortabelt i hvert fald. Så jeg spiller næsten altid i sådan en tracksuit eller sådan joggingtøj-agtigt. Jeg har prøvet sådan, at nogle gange, hvor man tænker sådan, nu spiller jeg i en skjorte eller sådan noget, og så har man bare ikke rart i det. Skal vi ikke lige få en juice, eller hvad? Du kan tage mig på ordet. Folk har sagt til mig, at du lige ved at være der-agtig. Nu har du fået en fod i branchen, og nu mangler du bare det der hit, og så skal det nok stikke af, eller sådan, hvor jeg bare sådan, jamen, hvis alle folk siger, at jeg skal gøre det, så vil jeg gerne gøre noget andet-agtigt. Yes, lækkert. Og den anden var derfra. Okay, jeg venter lige, til du har fået din, så laver vi taste-test. Okay, er du klar? 9 ud af 10. Jamen, jeg ved ikke, den kunne faktisk ikke være bedre, måske. Måske lidt ingefær, faktisk. Den er lige det der stærke. Lidt chili, måske, eller sådan. Det bliver ikke den sidste i hvert fald, den her. Det gør det ikke. Og så har jeg nogle features med os, som skal med op på scenen og spille. Thor Farlow og Milo og Silvia har jeg med. Vi skal spille nogle helt nye sange, vi aldrig har spillet før. Og sådan. Der er noget på spil, ikke? Det bliver nødt til at blive fedt. Jeg har udgivet en EP, som hedder Når man taler om solen. Jeg er gået lidt en anden vej med det, end jeg sådan har gjort med min musik, der er kommet ud for inden. Det bliver ret sjovt at prøve at spille det, tror jeg. Se, hvordan folk reagerer på det og sådan noget, fordi det er lidt anderledes. Og sådan. Det er lidt mere indadvendt og lidt mere lo-fi. Og tiltro, selv da jeg havde svært ved at finde sensro, griber når jeg prøver at finde balancen ligesom limbo. Jeg tror, at vi går hen og kigger på scenen og lige ser, hvad der sker. Forhåbentlig kan man få lov til lige at lave et lille line-check og tjekke, om der er god lyd igennem og sådan noget. Helt i starten, der var jeg meget sådan, jeg følte, at det var sådan en helt forkert verden, jeg var i. At ligesom, at det ikke var meningen, at jeg skulle stå på en scene, fordi at sådan, når andre gør det, ser det sygt nemt ud, men sådan, det var slet ikke nemt for mig. Og så sådan, tror jeg bare, der gik sådan, ja, 10 shows eller et eller andet, så var jeg sådan, nå, okay, jeg kan gøre det alligevel måske. Let's go, det ser sindssygt ud jo. Det er fedt, mand. Det giver god mening, også med sådan skyggerne fra siden, ikke? Jeg har lavet merch ud af det. Lavet en jakke ud af det, det ville være sindssygt. Det var sindssygt antiklimaks, hvis der bare kun kom to, ikke? To mennesker. Bare sådan setup'et. Fuld band og DR, og vi kører, ikke? Så kommer der fem mennesker. De sagde musik, det er ikke et arbejde, Mads. 5 år senere, og nu kælderen blevet min arbejdsplads. Vi skal skifte sko. Og det kan godt være, at jeg gør det sådan lige inden vi spiller. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Gør det nu. Jeg kommer lige i tanke om, at det er faktisk ret nederen at skifte sko lige inden man spiller, fordi så går man lige pludselig på en helt anden måde. Det har jeg prøvet før, hvor jeg skiftede lige inden jeg spillede. Og så var det som om, sådan, jeg var ved at falde, da jeg spillede. Det fedeste ved at spille live, det er at høre en sang, man har skrevet, sådan, som folk synger med på. Ikke? Det synes jeg er vildt. Det synes jeg er ret sygt. Åh, det koger allerede. Jeg har det godt med at spille koncerter. Det har jeg i hvert fald fået gennem erfaring. Eller hvad man siger, jeg tror, jo mere erfaring man har med at spille live, jo bedre bliver man, ikke? Og jo mere mindre nervøs bliver man også. Sådan, det handler meget om kilometer i benene, som jeg har så fået at vide mange gange. Jo flere mærkelige og dårlige shows man spiller, jo bedre bliver de næste shows, der kommer, ikke? Jeg får at vide, at der er okay med mennesker, så jeg sådan, håber folk sidder sådan nogle deroppe og sådan noget, ikke? Yes. Ved jeg, hvem det står der, at du er der. Ja. 6 minutter til show. Jeg tror generelt, jeg er sådan en person, der meget... Altså, jeg tror på mig selv, men jeg tror, sådan, jeg kan mere, end jeg tror, jeg kan. Selvom man føler, at man ikke er skabt til at stå på en scene, så var jeg sådan, det er det, jeg skal gøre for at blive ved med at lave musik. Jeg kan ikke kigge ind i dine øjne, uden jeg falder i. Ansigt tidsløs som et maleri. Kan ikke se noget i de andre, de er usynlige for mig. Det er kun dit hjerte, som jeg prøver for min alder i. Se, solen kommer. Tiden stopper, jeg har brug for dig. Du min sommer, ikke vær usikker. Planen er skudsikker. Jeg vil bare putte en ring på din finger. Altså, jeg er bare fucking glad, fordi folk synger med. Altså sådan. Jeg kan ikke rigtig sådan forvente mere, føler jeg. Eller sådan. Jeg ved ikke, man også sådan... Kunne det være federe og sådan, men... Altså, jeg er fucking glad, jeg synes, det var nice. Tusind tak, fordi I ville følge med. Jo, der kommer mange flere koncerter.